og velkommen til min lille guide til, hvordan du kunne lave en intro, som den du lige har set. Det første du skal gøre, det er, at du skal finde et baggrundsbillede, som du vil have. Jeg tager bare det her sådan random. Så skal du gå under animations. Så skal du vælge den, der hedder pan right. Så den kører sidelæns. Det vil også gøre den anden vej. Jeg synes, det er så fedt ud. Den tager jeg. Visual effects. Så skal du skal det være motions and fades. Fade out to black. Det gør sådan, så den fader out, eller hvad vi kan sige. Sådan der. Og så skal vi tilbage, så skal vi sætte den her omkring 2 sekunder. Og så skal du tage en caption. Og så skal du så skrive det, du der skal stå. Jeg skriver bare Dognet 97. Jeg vælger bare hvid baggrund, eller hvid skrift. Og så skal du gå ind under, jeg mener det her, jo, og så der. Her skal jeg lige, der, format. Så skal du tage cinema, tjek, så vil den så blive sådan her. Så var så lægge noget musik oveni. Og du kan også tage de andre her. Den er det så fedest ud, den her baggrund. Så det var faktisk det.